Jeg kan godt lide det. Det er et spændende fag, det er jo det eneste rigtige. Jeg synes, murfaget det er et godt fag. Det er det helt gamle håndværk, der stadigvæk kører, så det er lidt spændende at arbejde med det. Opbygning af ting og se, hvordan de indtægt kan stå, når de ser færdige ud. Man kan få den hjælp, man har brug for. Det er spændende at kunne bygge sin egen ting, for eksempel, eller bygge et badeværelse eller noget. Det er lærerigt, det er godt.